Hej og velkommen til en helt ny episode af Team, eller bare Super Smash Max. Jeg spiller sammen med Karl. Er det ikke rigtigt, Karl? Jeg altid lige spiser. Så derfor kan du ikke tale som. Det skader mig. Jeg skulle ind efter. Nu kommer det bare. Nu er det min tur. Jeg er allerede død en gang. Nu er der 7. Skal vi ikke gøre det? Jeg kom til at bruge det hele sig. Jeg tror, jeg havde svært i hånden. Hopland. Lige meget. Det der. Skal man bryst? Jeg tror, vi vinder, Karl. Jeg tror, vi vinder. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg er bare creeperen. Nej, det er ikke. Nå. Sådan der. Så er jeg her. Ui, jeg dør. Lige sæt ham ned i. Hvad siger man til det? Man siger bare, at ligger dårligt. Det gør de da ikke. Jo. Grønhånd ligger der bedre end os. Nej, jeg sagde gult hold. Du siger ikke grønt. Jeg er meget sikker på, at jeg Men det kan I i videoen jo skrive ned i kommentarerne, om I synes, at Karl sagde grøn eller gul. Ja, I kan jo eventuelt spole tilbage til det, hvis I har gjort det. Så vi ligesom kan få det løst. Er det ikke rigtigt, Karl? Er det ikke rigtigt? Jeg mener gul. Ja. Jeg har et halvt liv. Nej, jeg siger, at vi lige kunne give med gul nu. Nu ligger vi under gul. Ja. Jeg kæmper mod en. Han er lige dræbt en. Hvor kommer? Han er den dårligste. Ej, det er dårligt med en place. Men mig og Karl, vi har købt en masse forskellige kit herinde. Ej, den røg ned, Karl. Det er kun den ene profil, tror jeg, der har på. Det er den fint. Jeg kan tage en skud af. Jeg har lige været lidt. Ja. En kan giver jamen, græskar. Men det giver penge. Det kan jeg godt bruge. Barney. Eller i creeperen, der har ikke lige. Ej, jeg tror det. Nej, i creeperen, der har så mange zombie, der er dårligt lige. Ja. Er zombien ikke ude? Nej. Ja, det er den derude. Det er creeperen, der er god for ting. Nu skal du ned, skal du. Ned, du skal bare ned. Jeg synes, at du lige så en gæt. Nej, creeper. Ej, jeg kan slet ikke ramme med det der. Jo, nu er det. Min lækker. Min lækker. Jeg må nok lægge på det vis der. Nej, det vil sige, at du må rigtig godt komme mig. Hvor er du henne? Hen ved heksen. Der. Jeg tror, jeg har det her liv, og jeg er død. Nu må vi begge to på sidste liv. Og jeg har lidt liv. Men de nakker heksen. Nu er jeg snudet, tror jeg. Svært, når man kan spille. Jeg synes, du skal lade træ nede. Jeg synes, at creeperen bare skal ned. Nej, det er ikke, jeg vil godt have en. Jeg har en teammate. Jeg har et hjerteliv.
ikke men. Bum. Bye bye. Ja, det er nok bagget. Den vi overtager. Ja. Ja. Måske skulle vi også prøve at være creeperen. Skal vi det? Ja, jeg kan huske, at den gerne synes, det var rigtig god faktisk. Ja, så lad os tage creeperen. Jeg tager det. Please. Okay. Sweetish. Så vil jeg svinde. Jeg har faktisk råd til næsten alle mine. Men det er jo lidt underkrigen, at sige, at jeg ikke råd. Vi kunne måske købe hunden. På den. Skal vi Næste gang. I næste game siger Karl, at vi kan købe hunden. Så bliver vi bare overpower. Og igen, grunden til at tage så utydeligt før, du er igen, fordi jeg spiste. Hey, jeg er på team. Vi kommer ikke på team som. No. Så er der fight. Nej. Jeg er på team med ham der og creeperen for sidste runde. Ja. Okay. Ej, creeperen. Jeg er for sidste runde. Og jeg er på team med. Jeg er på team med. Jeg er på team med en goaløg. En, der har starten. Nej, han virker nu til at gøre det meget godt. Jeg havde at jeg var Men creeper. jeg ved ikke, hvad jeg er. Men til jer, der ser videoen, Creeperen hold endelig med mig. Fordi nu skal vi stå sammen. Nej, hvor har creeperen det dårlige arme. Skal vi Den nå er læderarme, Silja. Er creeperen dårlig? Ja, den er læderarme, Silja. Ja, det ved jeg godt. Hey, mit er blevet slidt op. Hun har hjernearme. Jeg gør de her så. Nå, hunden er den sidste. Ja, det er hun. Det var faktisk noget langsomt at gå. Du har været nede i mit skud, mit bombe. Det var mig, der forårsagede den. Og min teammate er død en gang her. Hvad? Ja, Men du var ikke sidste runde. min teammate er ikke blevet død en gang. Jeg går imod. Øj. Nu har vi lige fået bukke med din teammate, Silja. Nej, min teammate. Døde han? Ja, ja. Jeg giver ham. Det er lidt om mig og min teammates power. Der er to hunde. Og den ene var den anden skud. Der er en fra blå team. Nej, jo, ja. Ja, den ene, ham der fra blå, han er en. Ned med Karl Creeper. Ja, det er dræbt den. Jack, der er meget nok. Nej, what? Jeg dræbte den anden. Jeg dræbte en. Nu har jeg dræbt ham der, hunden. Hey, du skal dø. Karl teammate. Hvem er det, der døde der? Ej, det er min teammate. Nej, han er ikke. Det er ikke ham, der nej, nok død. Ja, sådan skal det være. Jeg døde. For første gang. Nu spiser jeg din banan. Nej, jeg kommer til at selv dræbe mig selv. Din teammate er død. Ja, jeg er lige ved at spise en banan. Er min teammate ude? Hvad er det for noget? Det er snart, der ikke var andre at gå på end ham. Man kan godt slå jer. Nej, hvor er jeg herinde dog. Jeg bliver ved med at dræbe mig selv. Til jer. Jeg bliver ved med at bare bruge det der bombeangreb og glemme, at man bliver nok bagud af det selv. Fordi jeg nakkede lige den teammate. At man kan bruge det til at komme fremad. Nej, jeg nakkede ikke den teammate. Jeg nakkede den der anden hund. Det er ikke din teammate. Bare rolig. Kom her, jeg er kæmpe mod. Jamen så kom. Jeg prøver hele tiden at jage dig, men du hopper altid videre. Jeg nakkede din teammate. Nej, jeg griber mig selv igen. Det er jo vildt. Så er Karl ude. Så er det bare mig mod Karls teammate.
Det skal nok blive nemt, det her. Jeg har dræbt mig selv 3 gange nu. Det er det fandme stort der. Ja, vi slår den bare. Slår den. Ikke nogen snedige træk, bare slå. Så vandt jeg. Yay! Okay, jeg kan ikke se det sådan. Okay, nu prøver jeg så med team sammen igen. Skal vi vælge primært? Nej, skal vi ikke vælge hunden nu? Nå. Eller Har du vælge hunden? der er 3. Nej, der er 3 med 3. Så tager den her med 3. Jamen, der er 3 Der med er 3. på en. Det var den rigtige. Ja, det var det. Så køb den. Jeg har købt. Ej, fedt. Ej, jeg har ikke købt. Jo, jeg har. Det står ikke, jeg har købt. Ja, det gør det. Hvad? Har man kun det der arm? Jeg tror, jeg er ude i. Ja, Jeg ved ikke, hvorfor står der stadig pris på. Ja, det gør det. Det er bare først på, at man får den. Okay. Skal du købe til den starter? Okay. Hej. Hej. Lige om lidt. Ja. Så starter den lige om lidt. Ja. Ja, nu skal jeg lige minimere den her. Og Team Banana kender hinanden, kan vi se, fordi de har teamet op inden sammen. Ja. Nå, okay. Men nu har vi købt hundene. Så det må vi spænde på at prøve. Jeg aner ikke, hvad de kan. Hvad er det der? Det er sådan noget til. Ja. Den er blæsegod. Og hvad er det her? Fullstart. Det er, hvad man bliver skubbet. Nej. Okay. Jeg føler, hun må ikke næste god. Det føler jeg heller ikke. Hvad kan det der? På det bedste faktisk. Nej. Jeg slår både og slår. Eller gå. Ja. Prøver vi i hvert fald. Godt være, at vi ikke siger så meget. Vi prøver at gøre mig umiddelbart. Ja. Det er sikkert lidt dobbeltafsnit. Det er lige ringe, faktisk. Ja, det synes jeg også. Ja. Ja. Det synes jeg også. Nej, jeg ryger ned. Nej, jeg dør ikke. Så det er det dobbelt op der. Ja, det er helt vildt mærkeligt. Ja. Det er ikke sådan helt normalt. Ja. Nå, det er dig. Det kører vi. Ej, kan vi køre næsten? Der er bare nogen, der fører med 2 år, så dør jeg. Så er du ude. Ja, det bliver hårdt der. Det udelukker, vi ikke vælger hunden i næste år. Den er ikke god. Det kan vi godt. Jeg vil ikke råde jer til at købe den. Jeg vil varmt ikke anbefale den. Ej, jeg tværede. Okay. Jeg vil ikke anbefale den. Kan du? Nej. Okay. Men vi vil gerne, jeg synes, vi skal anbefale Creeper til jer. Ja, det vil jeg også sige. Ja, jeg synes, det er billig af. Ja, jeg synes også, at vi skal vælge sådan en. Jeg synes,
Jeg vil varmt anbefale Skelethest. Ja. Den er ret god. Den er 4. Okay, vi er på Team Diamond. Skal jeg lige se? Jeg tror bare, jeg har. Jeg vil skimme. Ej, jeg vil heksen. Nu vil jeg faktisk gøre på. Which? Okay. Kom der, heksen. Ej, vi spawner. Et ret godt sted, vil jeg sige. Jeg så min. Hvad? Så min. Hvad gør du? Jeg ser ud af min nomin. Nej, en bombe! En bombe! En bombe! Og en hund, som jeg heller ikke kan. Ej, der er lidt på. Der står onde. Dyr vil bare Er du ikke selv dyr? Jeg har lige dræbt en fra Team Green. Bombe på. Bombe på, men det skader ikke ret meget, synes jeg. Nej, jeg vil dø. Jeg vil dø, Silja. Står skelettet lige efter? Ja, det var den, der dræbte. Så derfor var så nemt for mig at dræbe. Men du får jo ikke altid nævnt det hele i sætningen, skal jeg sige. Jeg siger hele tiden. Hele tiden. Hele vigtigt. Det vil jeg synes, jeg ikke er helt nødvendigt. Hey, jeg tror, jeg har dræbt Vipford. Jeg ved ikke, hvorfor jeg slet ikke har brugt min angreb. Kan jeg Vipford? Holy shit. Min nødspiral. Det er til. Jeg har et halvt Jeg over i. synger af HT. Her hos Johns Pizza. Ej, jeg døde. Her hos Johns Pizza får vi virkelig lækre pizzaer. Jeg ved ikke lige, hvad det havde noget med noget at gøre. Men jeg sagde det i hvert fald. Ej. Hun gør det nogle gange. Hun er slet ikke død der. Det er cool. Nej. Det er jo mig, der dræbte Vipford. Jeg er lidt stolt over. Var det dig? Ja, det var mig. Jeg brugte en medspiller. Okay, det er ikke sikkert. Ja. Og den står ikke at gå. Og jeg denne her gang, der fortæller jeg hele historien. 2 liv Jeg skal op i 3. Ja, Vipford står der. Jeg rammer den med nødspilleren, den trykker langt ud af banen og mister en masse liv. Jeg så ikke om den trykker ud af banen helt. Der var man bare her på træerne af svampene. Nej, hvad sker der der? Så kan du lære John Pizza. Den bombe, jeg synes, den Vipfords bomber springer meget hurtigt. Det synes jeg også. Jeg synes ikke, den kan springe til hurtigt. Det er over. Ja. Meget over. Yes, jeg rammer Vipford. No. Sådan der. Ups. Skal bare dø. Er du på et liv? Right. Jeg har fået på tilvarme. Jeg er døde. Så har jeg set liv. Vi kan ikke klare ham. Jeg ved ikke, hvorfor man vælger at kalde sig John Pizza. Jeg går på hunden. Jeg tror, jeg er ved at finde hunden i nærfejl. Det er Vipford. Det gav sgu lige en bombe, så jeg har lidt liv, Silja. Jeg kunne rigtig godt bruge en lidt backup. Jeg står og kæmper mod. Nu er du lidt meget hit med mig. Okay, min dagger er ikke mere. Nej. Kom så væk, din far. Du skal ikke slå så tæt på den.
Kør lidt op. Oj. Back, det kan man nok back. Kom herhen, Sylvia. Kom så. Jeg tager Game over, jeg er død. Så er det dig mod John Pizza. Come on, John Pizza. Vi kan tage det. John Pizza. John Pizza. Nej, jeg bliver sendt til et nyt game. Jeg vil ikke sende til et nyt game. Nej, det tror jeg ikke, jeg bliver. Her ser vi kamp. John Pizza og Carlas. Hvem vinder? John Pizza har 3 liv. Carlas siger 2 liv. Nej, 1 liv. Sorry. Døde du? Nej, du har ikke liv. Oink. Vi skriver i på forvejen. Nej, det skal du ikke. Sådan. Ja, vi kom på en stærk andenplads. Yay! Nu tror jeg, vi skal på den her video. Ja. Hej. Hej. Husk at like og subscribe. Husk at like og subscribe, nemlig. Det er rigtig godt. Vi vil blive rigtig glade. Ja, virkelig godt. Jeg ved, jeg skal lige stoppe. Jeg fik gjort noget på maden. Hvad var det, du spurgte om, vi skulle lave? Nej, vent.